Hej og velkommen til endnu en Fuck Me her på iTobias.dk. Det her, det er der ikke mange der har spurgt om, og det er kraftedeme, det er ikke i orden. Men nu synes jeg altså lige, at jeg vil afklare det her, som alle kan forstå det. Der er mange der har spurgt om min far er homoseksuel, og ja, det er han. Det er fandme for dårligt. Ja, og jeg fortæller meget ned i detaljerne, fordi at det tror min far, det tænder på fyre eller drenge. Den er god nok, han er homoseksuel. Men det jeg gerne vil sige, det er, at jeg forstår ikke, og det forstår min far godt, at hvorfor at folk synes det er helt vildt sjovt, at man er homoseksuel. Jeg kan godt være ærlig at sige, at min far har været hårdt op i mig. Ja, altså det har virkelig haft helt utrolige konsekvenser, og min far ville knække mig. Han skulle kraftedeme prøve det selv, så vil han ikke have det sjovt. Han er så farlig, min far, og det der problem, det er jo, at lige der artikler, der står der jo alt muligt med, at han nærmest vil knække far ihjel. Men det er fandme for dårligt, at den her sag, den skal fandme på tv, det mener jeg seriøst. Sådan er han, men han havde det sjovt, og ja. Og jeg ikke tilgivet ham, hvis I vil vide det. Fordi han er også en fucking idiot. Ja, han var fuldstændig op at køre. Men jeg synes, at jeg vil fortælle jer mere. Det er ikke noget, min far selv skal svare på det her. For han er en fucking idiot. Og, men jeg synes ikke, det var vigtigt, det at det lige blev taget op, så folk lige, for vi ligesom ikke kunne få ryddet alt det her med. Der er ikke så mange, der skriver det i alle videoer. Sige det helt vildt gangsteragtigt, fordi det var alt for nu. Vi ses ikke. Hej hej.